Okay, ja, så har vi en lille fællesplads, man kan sidde ved, have sin kaffe, sidde og hygge sig efter skole eller efter arbejde, eller hvad du har lavet. Du kan komme kørende derhen, du kan gå ned fra skole, du kan sidde og hygge dig. Og så med dejlige planter, så man kan sidde i et hyggeligt miljø. Ja, her har vi, så først skal vi se en street fodboldbane. Det er rigtig, rigtig fedt på et torv. Efter så har vi en festplads, som du har en torvefest med DJ og dansegulv og det hele, så kører man. Og så har vi en bungee jump-bane, hvor man hopper herfra og så derned, og så er der trappe deromme, hvor alle kunderne de står, og så kan man gå ned her og så ind på gågaden. Jo,